Og det smager så dårligt. Velkommen til Candy Floss og Kylling. Ved du overhovedet, hvad det er, du har sagt ja til i dag? Ja. Yeah. Vi skal spise noget lækker mad, og så kan det være, det bliver ulækkert. Er det ikke det? Vi skal nemlig spise rotfars, pølser, og vi skal spise... Jeg er veganer. Jeg spiser ikke kød. Godt. Her om bag os, der har vi vores jul. Og på dit jul, der har du vegansk plantefars, veganske pølser, og så er der tofu. Og på min herovre, der er der vegansk ost, marcipan og peanut butter. Jeg tænker ikke, at det er blevet tilberedt, det der fars. Så det smager faktisk virkelig meget råt kød, så det er jeg lidt nervøs for. Er du kræsen? Nej, nej. Slet ikke. Bare lidt. 3, 2, 1. Plantefars! Peanut butter! Plantefars, peanut butter. Jeg tror ikke, vi opfinder noget genialt. Det er der ikke, det er ulækkert. Det ligner vildt meget hakket oksekød. Ja. Men det dufter sådan af... Det lugter af leverpostej. Skål. 1, 2, 3. Ej, hvor er det... Ej, det er virkelig ulækkert. Du kan ikke snakke det her peanut butter. Ej, det smager så dårligt. Ej, det bliver grimt, det her. Jeg tror, at det her kan lide. Jeg ved ikke hvad. Det vi skal nu, det er, at vi skal vurdere, hvor klamt det egentlig var. På en skala fra 1 til 5. 4. Klammer. Jeg synes faktisk ikke, det var særlig stemt. Var det økologisk i det mindste?